Jeg hedder Dan Rovoldt, og mit mål er at vinde nordisk mesterskab i klatring. Der er primært tre discipliner inden for klatring. Der er speed, bouldering og lead. Jeg konkurrerer primært i lead og bouldering. Bouldering, det er klatring på lavere vægge, som er cirka 4 meter høje, hvor der er madrasser under en til at tage imod ens fald. Lead-klatring, det er, hvor man har høje vægge. De kan være 18-20 meter høje, og så gælder det så om at komme længst på de vægge, samtidig med, at man er bundet ind. Man klatrer med et reb, så man ikke falder ned. Så man har en sele på, og så er man bundet ind i rebet, og så står der en og sikrer en ned i bunden, så man ikke falder ned, og så klipper man ind på vejen opad. Og det er egentlig det reb. Og så gælder det om at komme så langt som muligt, eller helt til toppen. Ja, selvfølgelig. Jeg skal lige hente den, så. Så er det bare lige, hvor den er henne. Jeg tror, den er i en af de her. I kisten. Den kommer ikke frem så tit. Det var den der DM-medalje. Skal se, nede i den fine kiste. Har lidt af hvert hernede. Det er i hvert fald nogle af dem. Lad os se. Jeg tror, det er nogle af dem. Ja, 2022. Begge ting. Lige DM, det sidste. Og så Boulder DM fra sidste år. Så begge. Vandt jeg begge. Begge konkurrence, eller begge DM, så dobbelt regerende mester det år. Kigger over på Daniel, op og rører topgrebet, får også en fod op, og får toppen. Sådan. Nu holder vejret, altså vi har siddet også, holder vejret. Nu mangler bare den sidste bevægelse. Kom nu, Daniel. Kom nu, Daniel. Kom nu, Daniel. Nej. Oh. Sådan. Det er tydeligvis ikke et job, vi har deroppe, hvor er det godt klatret. Så er vi nødt til første. Daniel Robert! Hvem er din største konkurrent til DM? Min største konkurrent til DM, det er helt klart Magnus Hirslev. Hej, mit navn er Magnus, og jeg vil gerne vinde det nordiske mesterskab i klatring. Ja, Magnus. Magnus er en af mine bedste venner, som jeg har kendt siden jeg startede med at klatre, siden jeg var 10 år gammel nærmest. Så jeg har kendt ham halvdelen af mit liv. Hvad man ikke gør for sine venner, som skal klatre. Værsgo, Magnus. Bare lige til halvdagen. Værsgo. Den er til dig. Den er med ekstra protein. Jeg slikker ikke den der skæg. Nej, men pak den af og så. Kan det ikke ske en dernede?
Han er en super dygtig klatrer, som også er flere gange Danmarksmester og har både vundet Elite og Boulder DM flere gange. Samtidig med, at han er regerende mester fra i år i Boulder. Og så er han bare mega fed at være sammen med, og super griner og brænder for klatring. Det er virkelig fedt. Det er godt, at vi lige ramte det der. Ja. Jeg kan huske den første gang, jeg mødte Daniel. Det var, da jeg var 9. Og så var der sådan en aftenkonkurrence. Og så var der den her anden lorte, irriterende dreng på min egen alder. Så fandme klatrede bedre end mig. Så tænkte jeg, hvem fanden er det? Og så lærte jeg mig at kende. Så blev vi jo mega gode venner. Det var ret stærkt lige nu, skal du tænke på. Det kan også være deleskål. Ja, det kan jeg sige. Vi laver en deleskål. Vi har altid trænet sammen, altid fulgt hinanden, konkurreret sammen, altid. Og taget på ture sammen og sådan nogle ting. Mig og Magnus har et specielt venskab med mig. Og du er også gød. I weekenden. Vi skal til bowlerkonkurrence i Hvidovre. Det bliver meget nice. Det er en anden disciplin end det, vi skal til DM og NM. Men det er bare for sjov skyld at lige få lidt klatring ind. Lidt konkurrenceklatring ind i armene, inden det går løs med det helt store. Så en bowlerkonkurrence fungerer på den måde, i hvert fald en finale i en bowlerkonkurrence, det er, at der er fire problemer. Og så har man observationstid på alle fire blokke i starten, så man får lov til at se hver blok i 2 minutter og bare stå og kigge på den. Kun rører ved startgrebet, står og læser med sine kammerater og de 6 andre finalister. Så går man så ud. Og så kommer man så ind en af gangen på hver blok. Vi har det bedste to atleter, Daniel Rubold, Katrine Elsing. Så først går man ind på 4. blok, og så har hver mand 4 minutter til at klatre. På de 4 minutter, der må han bruge så mange forsøg, han overhovedet vil. Han skal bare komme op ad den. Det gælder bare om, kan lave den på de 4 minutter. Og så kører man alle 6 mand igennem på 1. blok, og så går man videre til nummer 2. blok. Og så kører man så 3. blok og 4. blok, og så den, der har lavet flest toppe i færrest forsøg, vinder. Det gælder om at komme så langt i så få forsøg som muligt. Det bliver jo et specielt venskab, når man ligesom træner sammen, men samtidig er konkurrenter. Så samtidig med, at vi har det skide sjovt til træning, og så ved man godt, okay, jeg skal slå Magnus i weekenden. Ikke? Så det bliver sådan en sjov ting. Så hvis den ene slår den anden en weekend, og sådan er den anden jo sikkert lidt sur i starten, så sådan kommer til træning mandag der, og den ene er sådan lidt pist, og den anden er pisseglad. Ikke? Og sådan, så man får sådan en sjov dynamik.
trække ind den der. Jeg tror, man skal have foden op, krydse ind over, så skal man stemme. Ja, jeg skal lige så. Lidt flip op, venstre fod. Ja. Sådan. Den er så fucking ringe, den der. Ja, den er virkelig dårlig. Der er fuld faceplant-mulighed der. Her! Start! To hænder. To fødder. Den her. Den her. Den her. Den der. Den der. Den der. Og slut i den her. Og alle volumes er med. Og alle volumes er med. Strålende. Og hvis du har fået med ind. Altså, jeg har aldrig set dem blive direkte uvenner. Men det er jo hver gang, vi konkurrerer, at hvis ikke det går, som den ene gerne vil have, så er der ikke nogen, der er ikke nogen mulighed for at lægge skjul på sine følelser, når man bliver sur. Så det er synligt, når altså, man kan se på dem, hvem der har vundet og hvem der har tabt. Det kan man altid. Stærk moms. Bum. Whip-biu. Nice. Nice. Skal vi hoppe lidt videre, eller hvad? Ja. Ja. Let's go. Stærkt, Daniel. Sindssygt, Daniel. Nice. Kom nu, mand. Ja, sindssygt, ja, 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 lige præcis. Kom nu. Yes, sir. Og så lige det sidste. Ja, du har den. Kom nu, Daniel. Wet. Woo! Sådan, mand. Fuck, det var fedt, det der. Tak. Det bliver sindssygt spændende at se DM nu. Det er altid så mega nervepirrende, både at være den, der kommer for at vinde titlen tilbage. Nu er Magnus dansk mester i bouldering, og Daniel er dansk mester i elite, så de kommer begge som forsvarende mestre. Magnus kommer med rigtig meget blod på tanden den her gang, og jeg tror, at Daniel måske kunne være lidt nervøs over at skulle forsvare sin titel. I en elitekonkurrence, der er der som regel tre runder, men lige ved DM og NM den her gang er der kun to runder. Den første runde, det er kvalifikationsrunden. Der er to forskellige ruter i en kvalifikationsrunde. Man skal klippe alle klippene hele vejen op. Det handler om at komme så langt man kan, og så får man point for hvert greb, man tager. Så lad os sige, at der er 30 greb på ruten, så kan du få op til 30 point, og hvis du klipper top ankeret, så får du 100 point. Præcis i elite, der er det mentale aspekt sindssygt vigtigt, fordi du kun har ét forsøg. Så der er det alle
små ting, der gælder. Og hvis du laver en fejl, hvis du glemmer et klip, hvis du glider på din fod, så er det sådan nogle små ting, der gør, at dit forsøg bare ender. Og så har man ikke en second chance, så er det bare slut. Det gik ikke særlig godt. Det var okay, men jeg kan ikke lige få mit ben ordentligt hjem. Fuck, det er sådan. Jeg skal lige over til Magnus. Support ham. Selvom det ikke gik så godt for mig. Efter kvalifikationsrunden, så går de 8 bedste videre til finalen. Og det er altså dem, der har fået samlet flest point på de to ruter. Så selvom det går virkelig dårligt på én rute, så kan man godt nå at hente det. Og så er det så den, der kommer længst på finalen, der vinder. Velkommen tilbage til DM endnu en gang. Mit navn er Jesper Kunz. Jeg er sammen med Fred Rasmussen og Annika Korsgaard. Og vi er i gang med præsentationen her af ruterne for både junior og senior. Det ser virkelig hårdt ud. Og meget sådan noget... mange pinches, hvor man simpelthen skal klemme. Og, altså, og det er tydeligt også på den, at det er mange... Det er meget sådan kontinuerligt svære bevægelser, ser det ud til. Ja. På den blå især. Vi har ikke set den her rute før, og det er jo Daniel her fra Dansk Bjerg- og Klatterklub. Og nu er det her lidt risikable første startbevægelse, som faktisk er lidt dynamisk, som vi kan se, hopper han op på kassen, og han holder det. Det ville også være et virkelig ærgerligt sted, hvis det... Den skal selvfølgelig ikke gøres for svær, den bevægelse, men det er ikke det som en risiko, når man laver en dynamisk bevægelse som første flyt. Sådan. Altså det, der nogle gange kan ske, det er, at man er så opspændt, at man kommer til at falde på det. Ja. Fordi at det er jo en bevægelse, hvor man skal bare komme ind, og man skal være lidt løs i kroppen, og man skal bare afsted. Og nu skal han stå simpelthen på den glatte del af det her greb. Det er interessant, og der kan man flot altid... Flot bevægelse, laver det, Anders. Virkelig flot. Det er så meget naturligt. Ja. Og flyder op af de her meget, meget dårlige greb. Ja. Kina og Daniel har fået læst den her rute virkelig godt, og klatret med super meget overskud. Ja, super meget overskud. Altså. Det bliver spændende, at det kom så. Det er den her, vi skal have alle herrene på. Ja. Og altså sidste år i Aarhus, der var det også sådan, så at Daniel han faktisk var med. Kom nu, Daniel. Der bliver altså kæmpet. Der bliver virkelig kæmpet for det her. Man skal have klippet her, fordi ellers så kan være... Yeah. Ja. Han er altså over halvvejs i ruten. Er jeg den eneste, der er smidt i... Nej, det er helt gennemtrykt.
kæmper for det. Godt, Daniel. Kom så, Daniel. Det er tydeligt på den her korte væg, at det er også en boulderbevægelse, der er gang i. Men det er jo også alle sammen gutter, der boulder, så. Ja. Kom så. Stærkt. Kom så. Kom så. Jeg udnytter ham lige, at han kan få rystet lidt ud. Ja. I den lille smule, når han sidder på. Og det er altså ikke nogen gode greb, han skal holde endnu. Det er... Kom så. Ej. Sådan. Ikke en start, vi har her. Det må man sige. Virkelig lægger hårdt ud op med 16 greb. Altså, kommer så langt. Ja. Fantastisk klatret af Daniel, må man sige. Endnu en af Dansk Bjerg og Klatterklubs klatret her. Magnus Sierslev. Stærk. Altså, jeg har haft en flyvende sæson. Og jeg virkelig har slået seniorherrene til masser af konkurrencer. Og altså... var tæt på at tage Blocks & Walls overall sejr her til konkurrencen for et uger siden. Så altså, han er virkelig flyvende. Det kan man nok også mærke eller se i klatring. Ja. Sådan er det jo tit, og ligesom mange andre sportsgrene. Hvis man har en god sæson, så kommer det også til. Ja, at man måske klatrer lidt mere afslappet. Ja, eller, præcis. Eller at man ligesom bukker lidt sammen under presset, der kommer på, at folk forventer for meget af en. Ja. Så er det heldigvis, der er så god stemning i den her. Det er jo ikke til at vide, men det er der. Nej. Altså. Ja. Og altså, der er mange, der sidder og hæpper med. Og jeg tror faktisk, Magnus er den, der ligger mest pres på sig selv, fordi at han, altså, han kan virkelig... han lægger virkelig meget pres på sig selv, og vil virkelig gerne gøre det godt. Ja. Nu var det jo her. Daniel blev lidt presset snart. Sådan. Og det ser jo bare lejende lidt på en eller anden måde. Ja. Og så står lige stille og roligt. Øj. Flyver ja. Virkelig deroppe af. Ja. God fleksibilitet i den hånd. I hånden. Ja. Og det, altså sådan, selvom han er en absurd høj ud, så kan han virkelig komme ind i de der små bokser. Ja. Og bare... Men han får så unødigt bevægelse. Og... Ja. Så kommer... Den der albu er langt ude. Ja, det er han til gengæld. Det må man lige... Det er lidt, lidt kritisk, men altså, jeg tænker ikke, at det er fordi, han er pumpet, men mere fordi, at det er nogle hårde bevægelser. Ja. Det er også nogle mindre crimps og nogle skulderbevægelser, han kommer op i nu. Sådan. Og, sådan. Og så indtager han jo føringen og overhælder Daniel faktisk. Ikke sådan super mange greb tilbage, så nu altså... Nu er det en slutspurt. Nu skal han ligesom få kæmpet sig helt til toppen. For lige svung den her gang, fordi det er nogle gange lidt nemmere, når den svinger mod en. Så er det sgu ikke rigtig så langt. Og rebet, altså selvom det er let, så vejer det noget. Og det der med at skulle have det helt derude, det er nogle gange ikke helt smart altid. Så. Det er jo, altså der er meget reb, man skal hælde igennem. Hvis ikke man må bruge dem, så skulle de være markeret. Det skulle de da. Så det var nok en del af rummet. Oi. Kom så. Det... Oj. Så, det var det DM. Så er det endelig næste gang. Det var fandme fedt. Det var hjernet lidt. Det var fucking nice. Let's go.